vi danskere, nu er jeg godt nok også generelt, men vi kan godt være gode til at tale os selv ned. Yeah. Man kan også bemøde dig kommentaren, jamen jeg er bare pædagog. Ja. Yeah. Yeah. Nå, der er ikke noget, der er bare. Nej. Nej, det er rigtigt. Det er jo en af de altså, du nævner det også i bogen pointe. Her, ja, ikke? Ja. Men det er, fordi jeg synes, at det er jo nemt at fejre alle dem også, der står på scener og gør sådan noget, eller man har interessante jobs og sådan noget. Det er jo klart, at det oplever jeg jo også, hvis jeg sidder et sted, og folk siger, hvad laver du? Så siger jeg, jeg holder foredrag om humor. Dem er der ikke så mange af. Nej. Og hvis jeg så stiller spørgsmål tilbage, hvad jeg gør, fordi jeg er ordentligt opdraget, hvad laver du? Jamen, jeg er bare i en bank. Så tænker jeg, nej, det er der ikke. Altså, og det provokerer mig simpelthen lidt det der med, at vi bare os selv. Jeg er bare. Det er der ikke. Det er du da ikke. Nej. Og jeg tænker jo, at man skal... Jeg havde en tante engang, som altid sagde, nej, hvor er det spændende, når man sagde noget. Og det var om alting. Om alting. Altså, hvad laver du? Jeg vasker op. Nej, hvor er det spændende. Og det sjove er, og det igen, det er lidt med ham der med kompliment i New York, you light up the street, at selvom man ind i sig selv tænker, det er jo ikke en skid spændende, jeg vasker op, hvad er det åndssvagt, du siger det? Hun var mange, mange år gammel, da hun sagde det, skal jeg huske at sige. Men hun var der jo lige, det der, nej, hvor er det spændende. Og det ender med, at man siger, ja eller nej, ja. Jeg er i gang med at vaske nogle glas op, det er jo nogen, vi har en glade for det, men det er træls, de ikke kan gå i opvaskemaskinen. Ja. Det er men godt. Hvor var I henne, da I købte? Hvor er det spændende? Og så, hun fik jo altid en til at fortælle en historie. Og det er egentlig det, der er forskellen. Det er at sige, hvis vi møder hinanden med, nej, hvor er det spændende, i stedet for, nå, er du bare en bank? Nå, så skal vi jo tale om noget andet. Ja. Og jeg lover dig, at man kan lave øvelsen. Nu skal man selvfølgelig være lidt åndssvagt, det forstår jeg godt. Men alligevel, er der en øvelse i at sige, næste gang der er en eller anden, der siger, når jeg er bare på kontor og siger, har I meget papir? Så siger hun, ja, det har vi. Nej, hvor er det spændende. Ja. Hvis man insisterer på det, så er der mennesker, som vil tænke, nå, det er det. Nå, ja, vi har også printere. Er det rigtigt?